Jeg bliver forlovet, eller Mogens og jeg, vi finder hinanden på et meget, meget, meget tidligt tidspunkt. Jeg er ikke ret gammel. Og han er en typisk nyborgenser, jamen han vil godt ud, men han har det bedste i Nyborg. Han er sådan en rigtig hjemmefødning. Og jamen så er det jo klart, så flyver man jo ikke nogen steder hen. Jeg havde store, store planer om, at jeg skulle til USA og England og Frankrig i forbindelse med min uddannelse og sådan noget. Men så tænkte jeg mig selv det efter gymnasiet. Hvad vil du sige, hvis han tog væk? Og så sagde jeg til mig selv, nej, det vil jeg da ikke være så stolt af. Og så tænkte jeg, hvordan kan du så drømme om at tage væk her fra Nyborg? Jeg har det godt her. Jeg synes, det er et super godt sted at bo som barn og voksen. Man føler sig hjemme og kender det hele jo. Og det er jo her, man har sine venner og bekendte, og jamen, så flytter man da ikke lige sådan. Jamen, Nyborg, det er jo, det føler jeg, det er min by. Jeg kunne ikke tænke mig at bo andre steder. Det er her, jeg har det meste af min familie. Det er her, jeg har alle mine venner. Jeg kunne ikke tænke mig at bo andre steder. Det er jo en meget, meget charmerende by, synes jeg. Vi har jo alt. Vi har en hyggelig bymidte. Vi har slottet, voldene. Vi har strandene. Jeg elsker vand. Der er hvid, synes jeg. Der er langt ud og højt op. Det kan jeg godt lide. Du kan aldrig føle dig sådan. Jeg inde i København, jeg vil have det forfærdeligt, hvis jeg boede derinde. Ud hvor der er luft, og hvor der er, som sagt, bare sommerhuset. Bare du kommer herover 5 minutter inden for midtbyen, jamen så synes du, du kan jo ikke ønske dig noget smukkere. Og noget mere frisk luft og dejligt. Det er pragtfuldt i Nyborg. Jeg synes, Nyborg har betydet meget. Det synes jeg. Det er virkelig en stor del af hele min personlighed. Fordi at, altså jeg føler, at jeg har altså den der åbenhed, der er med hele byen, den har jeg også inde i mig selv. Jeg synes, det virkelig har, altså bare alene at høre vandet, se vandet, lugt vandet. Og Nyborg har været med til at skabe mig i hvert fald, ikke? There are places I remember.
stop and think about them.